Her til start har jeg besøg af en herre, der hvert år giver mellem 60 og 100 koncerter. Han har mere end 30 albums bag, så der er lige kommet et helt nyt på gaden. Og så har han altså i år 50 års jubilæum som musiker. På trods af det imponerende bagkatalog og den her imponerende karriere, så er der især én sang og én tid, som vi alle sammen insisterer på især at huske ham for. Hvor skal vi sove i nat? Ja, kom nu med mig hjem. Hvor skal vi sove? Og så siger det jo altså nærmest sig selv, at det er dig, jeg har besøg af, Ivan Petersen. Korrekt. Velkommen til. Tillykke med jubilæet. Og tak. Selvfølgelig også tillykke med din helt nye plade. Ja. Prøv lige at fortælle mig hånden på hjertet. Hvad vil du egentlig allerhelst selv huskes for? Jeg vil sådan set i virkeligheden allerhelst huskes for det hele. På et langt forløb i en lidt genstridig eller vanskelig branche nogle gange, hvor det er lykkedes mig at komme frem til at rejse hele Danmark. Jeg har taget det pæne tøj på, fordi jeg har jubilæum. Og rejse Danmark rundt og fejre mit jubilæum sammen med den voksne del af det musikinteresserede publikum i hele landet. Det synes jeg er værd at festligholde, og det gør mig rigtig glad at tænke på, at jeg kunne opnå det. Det kan jeg godt forstå. Ja. Og når du siger, at du gerne vil huskes for det hele, så er det jo altså også flere hundrede sange, du har skrevet fordelt over de her 50 år. Det forklarer jo også, hvorfor du nogle gange har været ved at få pip af så tit og blive forbundet med den ene sang. Vi snakker lige videre om et øjeblik. Ja. Fordi først så skal vi altså lige genopleve Laban og det her kæmpe store hit, som vi havde. Så snakker vi videre bagefter. Ja, ja. Og så til det varme sommerhit. Laban. Og de har et stort problem, som vi skal prøve at løse for dem. Hvor skal vi sove i nat? Hvor skal vi sove i nat? Ja, helt fortroligt du, men hvor skal vi sove i nat? Ja, lige præcis. Spørgsmålet her var ikke til at komme udenom i 1982. Og det var ikke længe, før alle synger med på hittet, der tilsyneladende ingen ende vil tage. Jeg fik løst mit problem. Jeg lagde mig her, og det var ganske dejligt, men desværre var det helt alene. Det følgende år udsender duoen det ene hit efter det andet. Og i 1984 beslutter de sig for alvor for at gå efter en international karriere. Laban træffes i øjeblikket i Custom Sound Studio i København. De indspiller en engelsk gramofonplade med deres mest populære danske hits. Dit navn og dit nummer er blevet til Your Name, Your Number. Det bliver sangen Love in Siberia, som kommer til at bane vejen for Labans internationale succes. I tager på turné samtidig, ikke også? Og der bliver vi lidt forkælet. Men alting har en ende, og i 1987 udgiver Laban deres sidste album, inden de beslutter at gå hver til sit året efter. Ja, Ivan, nu vil jeg i virkeligheden gerne skrue tiden til, frem til efter Laban. I går fra hinanden i 88, og så kommer der jo en lang årrække, hvor du sindssygt gerne vil i virkeligheden frigøre dig fra Laban. Du er musikeren Ivan Petersen. Mm. Hvordan oplever du det, at det er så sindssygt svært at få lov at slippe det, som alle har elsket og husker det for? Jamen, retrospektivt, så er det, fordi jeg er for dum. Altså, det var så powerfult og så kæmpestort, at jeg kan da godt forstå, at folk ikke kan slippe det. Til gengæld kan jeg ikke, eller havde jeg svært ved at forstå, at folk ikke gad at høre mere nyt. Mm. Fordi jeg synes jo lige, at nu vidste jeg, hvad det handlede om. Nu var jeg frustreret det der. God til mit, det gjorde det da. Ja. Det gjorde det da. Hvis jeg skal forklare det kort, så siger jeg, at det tog 10 års hårdt arbejde med musik i rigtig mange konstellationer, før at medierne holdt op med at sige Ivan Laban Petersen. Mm. Men du ved, alting, når man kommer længere væk, man forstår det bedre. Hvad er det nu? Livet ledes forlæns, men forstås baglæns. Man forstår det bedre, og lige nu, sådan som det hele er, så gik det nøjagtigt sådan, som vi bestemte os for, da vi gik i gang med det. At vi bestemte os for, at det her pop, det vil vi tage alvorligt. Vi vil arbejde som heste og gøre det så godt, vi kan. Og så må det holde, så længe det varer. Mm. Og i dybest set strakte vi en døgnflue til 7 års konstant, næsten konstant opadgående kurve, hvis man lægger det hele sammen. Mm. Og
Det kan jeg i dag godt se tilbage på og tænke, godt kæmpet. Og siden har du jo kæmpet både for at prøve at frigøre dig fra den her sang, ja, og så i virkeligheden også for at finde fred med den, hvilket jeg ved, du har den dag. I høj grad. Og hele den her udvikling, den har din nærmeste selvfølgelig fulgt på nærmeste hold. Ja, ja. En af dine nærmeste, det er din ven, John Halse. Nå. Og han sætter faktisk ord på det, han har oplevet omkring den her udvikling, det her ægteskab, du har haft med den her sang. Hold da op. Ja. Din nutidige musik er noget, din tidligere musik var noget andet. Der har du nogle gange haft lidt svært, især tidligere, hvis man at vedgå dig, at der var en Laban-tid, og der var en sang, der hed, hvor skal vi sove i nat? Før i tiden kunne du stå på scenen i backseat-dagene og sige ja, hvis nogen råbte, hvor skal vi sove i nat? Ja, det er i hvert fald ikke hos dig at blive lidt sådan stram i ansigtet. I dag, mere afslappet, så siger du, det ved jeg ikke. Det kan vi snakke om senere. Nu er du nået dertil, hvor du ikke fornægter din fortid. Sikkert noget. Ja. Der er sket noget med tiden, oplever John også. Ja, altså, jeg går derud fra, at alle mennesker udvikler sig undervejs, og man bliver så også dygtig til at analysere den situation. Altså, jeg har skrevet rigtig mange sange om, ej, bare jeg havde vidst det dengang. Mm-hmm. Giv mig lov til at gøre alting en gang til, har jeg skrevet en sang, der hedder. Mm-hmm. Fordi man vil gerne have vidst noget mere. Mm. Hvad gør så, at du har forlidet dig med den dag i dag? For det har du jo. Jamen, fordi netop som jeg siger til dig, at i forhold til et langt liv med musik, 50 år, der varede Laban 7. Og jeg bliver nødt til selv at være dygtig til at fokusere på de gode eventyr, der ligger udenom. Mm. Og så bliver det her bare det højeste tårn på slottet. Mm. Det bliver den her ene sang, ikke? Eller den meget markante karriere. Den er jo meget markant, og vi gjorde da ikke noget for at gøre os selv små. Den fik der på krøller og skulderpuder, og jeg ved ikke hvad, altså, det må jeg da sige. Så nu er det og godt. Og som du siger, den er meget markant. Den er jo også værd at være stolt af, ligesom alle dine andre sange er værd. Man skulle bare lidt på afstand før, at man kunne rangrykken og sige, we fucking did it. Det er sådan set meget forståeligt. Ja. Nu skal du høre, vi har en hilsen til dig fra en, der, selvom han ikke siger det så tit, er rigtig stolt af dig. Nå for så. Han hedder Rasmus. Nej. Han bor i Canada, og så er han selvfølgelig din søn. Hold da op. Hej far. Her en lille hilsen fra Canada. Du ved jo godt, hvordan vi har en god mandet ting i familien, hvor vi driller hinanden og siger åh, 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 åh. Men jeg vil lige tage chancen til at sige, at jeg er stolt af dig, og jeg er stolt af dit drive. Jeg er stolt af din vedholdenhed, og jeg håber, at jeg tager noget af det med mig herover i den store verden. Tak. Det må jeg nok sige. Er du ved at lave det her til en her dit liv? Næsten. Det driver din vedholdenhed, det er jo virkelig noget, du har... Ja. Altså, du altid har haft med dig, er det ikke rigtigt? Men jeg er tosset med musik. Jeg elsker det. Og i virkeligheden kommer vi jo frem til, at med rigtig mange af de ting, jeg prøvede, jeg havde mit jyske orkester, som startede ud i Aalborg, og som spillede i 14 år, fuldstændig målrettet og sammenbitte. Og efter Laban har jeg spillet med Moonjam, med Paul Krebs, og lavet mit eget band og Backseat, og alt sammen lidt forskellige vinkler på det hele. Men det eneste, jeg kan sige, det er, at vi har gjort os umage hver gang. Mm-hmm. Og nu har du gjort dig umage med en helt ny plade, Ivan. Og nu startede vi med en af dine, ikke første, men i hvert fald største sange. Ja. Lad os slutte af med en af sangene fra det her album. Godt. Jeg har valgt en, der hedder Med Hjertet Udenpå. Ja. Vil du ikke fortælle, hvad den handler om for dig? Præcis når jeg kigger på de 50, så tænker jeg, hold da op, hvor har jeg oplevet meget. Jeg har oplevet så meget, at der er nok til to liv. Og i princippet kan man, jeg kan ikke tillade mig overhovedet at drømme om mere. Men det gør jeg jo alligevel. Man kan jo ikke lægge det fra sig. Man kan ikke holde op med, så opstår der en god melodi, så opstår der en feeling, så opstår der, i den her sang, der siger jeg det her, jeg har ikke krav på mere. Mit bæger er fuldt, men er der mere i posen, så kom med det. Nu vil jeg altså lade dig synge. Ja. Synge lidt også, ikke? Ja. Lad os prøve at høre en. Okay. Stik imod strømmen, forfølger jeg drømme. Nøgner med hjertet på. Ingen kan sige mig, hvad livet vil give mig. Så kan jeg love dig, jeg tager.
det er vældig fint. Det er vældig fint. Ja. Det er godt. Og nu skal du ud selvfølgelig at turnere både med de nye sange, de halvgamle sange, og faktisk også en hel del Laban-hits. Ja, det er en fest, og det er en magtbuket af alt, hvad jeg har beskæftiget mig med. Det er alle de sange, folk kender. Og ja, der er fire Laban-sange. Der er fire fra den nye. Der er Backseat. Der er Moon Jam. Der er hele pakken. Og det er en fest. Jeg håber, du får verdens bedste fest, Ivan. Tak skal du have. Tusind tak for besøget, og have det rigtig godt. Tak.